Breathwork Sound Journey er et åndehul og en højdepunktsoplevelse af dyb afslapning og transformation. Den unikke kombination af guided åndedræt og live musik, skabt specielt til denne oplevelse, efterlader både krop, sind og ånd i en dyb afslappet eufori. Breathwork Sound Journey faciliteres af 3 professionelle terapeuter og musikere. Mit navn er Anders Mørk. Jeg er psykoterapeut og musiker. Det er min stemme, der guider. Musikterapeut Anders Østergaard skaber det dynamiske lydlandskab, der danner fundamentet for den indre rejse. Og endelig holder musiker og lydterapeut Guillermo de la Tierra den ceremonielle ramme, som den dybe proces fortjener. Gennem åndedrættet skaber vi bevidsthed og balance i vores indre og ydre liv, til gavn for os selv og hinanden. Velkommen til Breathwork Sound Journey.